Aalborg Stift har fået en ny præst. Prædik frimodigt dette budskab. Lad det være grundtonen i alt det andet, du også skal som præst. For der er meget, og der bliver nok at se til. Og du skal være mange ting, men du skal først og fremmest være dig selv og være frimodig i tjenesten. Og så nynd dagligt med på morgensalmens trøsterige ord, når det hedder: Gud giver os lykke og gode råd, sin nådes lys os til sinde. Amen. Budolfi Kirke i Aalborg dannede den 28. april rammen om ordinationen af stiftets nyeste præst. 30-årig Elisabeth Hildestad blev ordineret til at varetage et vikariat i Færslev, Dal og Voldsted. Og traditionen tro var flere af hendes kommende kolleger i Aalborg Stift til stede ved ordinationen. Elisabeth Hildestad kommer oprindeligt fra Djursland og har boet i Aarhus, indtil turen altså gik til Nordjylland sammen med familien. Hun afløser sognets faste præst, Tine Sink Damgaard, som er på barselsorlov. Vi beder dig, at du vil bekendes til hende, som nu er kaldet til dit ords tjeneste, og selv danne og duliggøre hende til det embede, hun får betroet, og bevare hende i dit navn og hellige hende i din sandhed. Styrk hende ved din helligånd, så hun må blive den rette medarbejder til din høst. Prædike din søn Jesus Kristus, den korsfæstede og opstandende, som var eneste salighed. Hvad tænker man lige sådan? Man tænker ikke ret meget. Man oplever det bare og ja, får et kæmpe sug i maven. Elisabeth Hildestads vikariat varer frem til årsskiftet.